og så højskole. Højskole får man venner på, og så er vi børn. Ja. Så det er en højskole for børn, kan man sige. Børnehøjskolen er et sted for børn, hvor man går på små kurser og leger sammen med de andre børn fra hele byen. Man vælger det kursus, man synes er sjovest, og man behøver ikke at være god til noget særligt. Man kan bare komme, som man er. Det er for alle. De voksne er søde, de er sjove, og de er gode til at hjælpe, og de er meget søde. Vi lærer dem at styre deres job. Og du har for eksempel lært dem det her. Nå, ja, det. Du er godt nok dårlig til det. Altså, børnehøjskolen minder ikke om skolen. Fordi børnehøjskolen er lidt mere sådan, hvor man hygger. Lidt mere, hvor man ikke skal sidde stille og ikke må snakke. Forskellen er, at for eksempel hvis nu jeg går hen i skolen, så der lærer jeg jo sådan for eksempel matematik, men det gør jeg jo ikke her. Der lærer jeg for eksempel, hvordan jeg laver mad eller sådan noget. Jeg glæder mig til at komme næste gang. Vi synes, det er hyggeligt, at vi spiser sammen, og der er så mange flotte ting, vi får ud af at være her. Det er et dejligt sted, hvor man kan have det godt. Lege med sine venner, og det er rigtig fantastisk.